hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby U19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Jeg følte Brøndby, det er min klub, det er dem, jeg kan lide. Det var dem, der kunne tilbyde mig det meste. Så jeg følte helt klart, at Brøndby, det var det, jeg skulle spille. Jamen, den lange bane, det er der ikke nogen tvivl om, det er at gå hele vejen og blive den bedste fodboldspiller, jeg kan blive. Og så her på en korte, det er jo selvfølgelig at se, om jeg kan få at spille mig fast mand her på U19. Og så svarer som 15 år, angriber, Brøndby U17. Oskar Svartov, velkommen i klubhuset. Tak for det. I dag skal vi lære dig lidt bedre at kende. En af bomberne fra Masterclass, det kan du godt leve med, ikke? Jo, det selvfølgelig. Kan jeg høre. Oskar, hvor er du vokset op henne, og hvor startede du til fodbold? Jamen, jeg er jo vokset op i en lille landsby, der hedder Sengeløse, lige for Høje-Taastrup. Der er boet hele mit liv, og der startede med at spille fodbold, da jeg var 3 år. Jeg startede med lidt hyggebold der sammen med vennerne fra skolen, eller det var så ikke skolen der vel, men børnehaven og sådan lidt af hvert. Ja. Og hvornår tager du så skridtet videre, og hvor tager du så skridtet hen? Jamen, så spiller jeg der i nogle par år, og så kom Flinge Hedehusen, og gerne vil lave sådan et samarbejde med, og så Sengeløs. Så vi lavede et samarbejde der, og så flyttede jeg til Hedehusen, og ja, så rykker jeg derud. Og hvad sker der så derfra? Altså, du bliver lidt ældre, og det begynder måske også at blive lidt mere... Ja, man bliver jo lidt ældre, og så kommer der jo lidt indspørgelser, og der kommer jo lidt andre klubber. Men så spiller jeg der i Flinge Hedehusen et par år, omkring TU12, hvor jeg altid spiller en årgang ældre, end hvad jeg er. Så jeg altid spiller med 05'erne. Så der er jo 11 spillere, der kommer Roskilde så. Og hvor de så vil lave, de vil samle de bedste hold omkring Roskilde sammen, for at så lave et hold derude i Roskilde. Så der starter vi med at lave nogle fredagstræninger, hvor vi så kommer derude og spiller. Og så til sidst så kommer vi så på det U12 talenthold derude. Og hvordan var det at komme til det? Det var lidt altså større klub, kom til lige pludselig. Ja, men altså det var jo fedt, fordi man mødte jo lidt bedre modstandere, man kom lidt mere ind i et elitemiljø, hvis man kan sige sådan. Kom ind og prøvede lidt forskellige ting, jo, og ja, det var fedt. Og du spillede stadig en årgang op, også i FC Roskilde? Ja, det gjorde. Hvad har det givet dig, tror du, at du har spillet en årgang op? Jamen, det har jo givet mig det, at jeg ved nogle af, hvad jeg skal gøre. Jeg har jo stået over for nogen, der er ældre, større end mig hele tiden. Så jeg nok har haft lidt mere hurtighed, størrelse. Men det har givet mig, at jeg kan lære. Altså, jeg har lært, hvad jeg skal gøre, hvad det er, jeg kan gøre bedre og sådan. Ja. Hvornår kommer Brøndby så på banen i forhold til, nu er du i FC Roskilde som U12-spiller. Hvornår kommer Brøndby ind i billedet? Ja, men Brøndby, de er i billedet der omkring. Men hvis jeg skulle ud til Brøndby, så skulle jeg ned på min overgang. Og der i Roskilde, der var vi begyndt på 11 mand, så spillede lidt 11 mands der. Fordi du spillede op? Ja, fordi jeg spillede op. Så at rykke herude i Brøndby, det følte jeg ikke lige var det bedste lige der, men ja, fordi de spiller 8-mands, men da jeg blev 13 spiller, næsten startede 14 spiller, der ville jeg så skifte ud. Var der interesse fra andre klubber end Brøndby på det tidspunkt? Ja, FCK, de har også været ude og spørge det et par gange, men det blev sgu ikke til noget. Hvorfor blev du Brøndby så? Fordi at jeg følte, at Brøndby, det er min klub, det er dem, jeg kan lide. Det var dem, der kunne tilbyde mig det meste. Så jeg følte helt klart, at Brøndby, det var det, jeg skulle spille. Der var også, I er også nogle flere Roskilde-drenge på holdet nu, er I ikke det? Jo, det er det. Kendte du dem fra Roskilde? Jamen, jeg kendte jo lidt Adam, som også spillede i Roskilde, som også spillede op et par gange. Så ham kendte jeg
Og så er mine forældre, de har lidt fælles venner med nogle af de andres forældre og sådan, så jeg kendte nogle af dem. Ja. Hvordan var skiftet til Brøndby? Gik det smertefrit, eller hvordan Ja, oplevede men du det? altså, jeg kommer til Brøndby der, og alle tager godt imod mig. Jeg får trænet godt, jeg bliver hurtigt gode venner med dem. Så jeg kom rigtig hurtigt ind i miljøet her i Brøndby. Så det var rigtig godt. Ja, og du er angriber nu. Bomber mål ind, ligegyldigt hvilken hold du spiller på. Har du altid scoret mål? Jamen, jeg har stort set altid scoret mål. Fordi det er ligesom det, jeg spiller for. Det er, jeg vil gerne ind og score de mål. Så, men ja, jeg har stort set altid lavet mål. Og altså, hvis du skal beskrive dig selv som angriber, hvilken type er du så? Hvad er dine spidskompetencer? Ja, min spidskompetence, det er jo, at jeg er en god afslutter. Jeg kan med begge ben. Og så har jeg en fin fart til at løbe i dybden. Men jeg har også god teknik til at komme ned i banen og har godt overblik. Se, hvad jeg skal gøre. Hvordan mine holdkammerater løber og sådan noget. Så godt overblik også. Og det der med at spille op, det har ligesom været en gennemgående ting i din karriere indtil videre. Fordi jeg tror, at der er mange Brøndby-fans, der også husker lige pludselig i U17-ligaen sidste år, så var der en 14-årig, der begyndte at score mål for... For Brøndby U17, og det var så dig. Kan du huske, hvordan det var lige pludselig, fordi så kommer man op, så er der lidt mere fokus på en og så videre. Ja, men altså, det er jo selvfølgelig fedt at komme op. Man har jo ikke sådan helt en rolle på det hold, hvor man kommer op som 14-årig på et U17-hold. Men så komme op og kunne score så mange mål, og det giver virkelig en selvtillid. Og det øger selvfølgelig en spil, så ja, det var helt klart dejligt at kunne komme op og gøre det, så man spille sig ind på holdet. Og da du så fyldte 15, der skrev du så under på en 3-årig kontrakt med Brøndby. Var der andre klubber på det her tidspunkt, der prøvede at hapse din underskrift? Ej, der var... Jeg tror, FCK de kommer også lidt ind der, men jeg vidste jo godt, at Brøndby, det er der, jeg skal spille. Ja, så der var ikke så meget tvivl der. Nej. Og så rykker du så fast op på U17. Nu spiller du så lidt op på U19 her. Mm. Den her preseason har du scoret masser af mål på... På U19-holdet. Hvordan ser du sådan din udvikling i de her år? Fortsætter det bare sådan sæt altså, opad? Ja, jeg føler, det fortsætter. Fordi jeg føler ikke, jeg har mødt sådan noget modgang, hvor det er, jeg har været meget, altså hvor jeg ikke har scoret mange mål i en periode. Så jeg føler bare, at jeg gør det, jeg skal. Jeg bliver ved med at score. Jeg prøver at gøre mit bedste hver dag for at blive bedre. Ja. Men der har også været lidt interesse udefra, i hvert fald var Red Bull Salzburg inviteret dig til var det en prøvetræning eller en turnering, eller hvad var det? Ja, det var sådan til prøvetræning, hvor vi skulle ned og spille en turnering der. Kan du prøve at beskrive, hvordan var det? Altså kom ned i, det er jo, altså al respekt for elitemiljø herude, men det er jo en stor klub, ja, og et kæmpe akademi. Det er jo sygt i hovedet akademi dernede, men det er jo selvfølgelig vildt at prøve at opleve de ting. Altså, at tage til Salzburg som 15-årig i det fremmede land, hvor altså, man skal kunne et andet sprog, men altså, det gik vildt godt, og det er en virkelig fed oplevelse at prøve at være dernede. Der scorede du også mål, ikke? Ej, jeg scorede faktisk ikke nogen mål. Gjorde dernede. Du ikke det? Jamen, jeg ved ikke, altså, målene de var der ikke, men assistene de var der. Nå, så var det nogle assist, ja. Okay. Men du gjorde dig i hvert fald bemærket. Ja, det gjorde Kunne jeg læse på Twitter fra nogle østrigere. Ja, det gjorde jeg. Hvad gik det ellers ud på udover, at du spillede nogle kampe, når man så er nede på sådan et besøg? Jamen altså, man kan jo sige, det er ikke fordi de har Salzburg, de har ikke haft så mange, sådan de bare tager fra udlandet og tager ned til prøvetræning. Så det er jo selvfølgelig et klap på skulderen at komme derned. Og så jeg tog her derned med en mand her for en træner for Brøndby her, Christian. Så vi derned, og så Jeg prøvede det andet og så, hvordan det var at prøve at leve på et akademi og i et elitemiljø. Og ja, så var jeg nede. Mødte også Maurits Kjærgaard, som spiller dernede. Han skiftede også til som 16-årig. Så var vi derude, så spiste vi lidt, og han var ude at se mine kampe, og ja, jeg var ude at se hans. Og det var også fedt at prøve at opleve det. Ja. Og har der været noget dialog med Salzburg siden? Nej, det er ikke fordi, at vi har haft så meget kontakt, men... Vi må se, når jeg fylder 16, om der kommer noget. Ja. Ja, fordi når man bliver 16, så må man ligesom blive købt af udenlandske klubber, ja, er det ikke sådan? Præcis. Så må vi se, om der kommer noget konkret der. Ja, det må vi se.
Ellers, er det drømmen, og altså, kunne du godt forestille dig at tage skridtet til udlandet sådan i en tidlig alder, eller tænker du? Jeg tror godt, hvis jeg føler, det er det rette, at min udvikling, den kan, at jeg kan udvikle mig mere i den klub, at jeg kommer ud og opleve det. Fordi man kan jo sige, at det er også en oplevelse, man får for livet, at jeg kommer ud i og prøver at spille i udlandet. Hvis for eksempel man lige pludselig får en skade, og man er ude, man ikke kan spille fodbold mere, så har man det på CV'et. Ja. Men du kunne jo også ende med at slå igennem her i Brøndby. Altså, hvad tænker du om dine muligheder for det, at gå hele vejen her? Jamen, jeg håber jo selvfølgelig på det bedste, men vi må se, om det kan ske. Altså, det handler bare om, at jeg skal blive ved med at kæmpe og arbejde hårdt. Og så her for et par uger siden, der var jeg så på at træne med det der transition-træning. Det med nogle af de unge fra Superligaen. Så det er også en meget fed oplevelse at prøve lige at nå at træne med Frandrup og nogle af dem. Ja, altså det hvordan var det at Jamen træne altså, med dem? Det er jo skridtet oven i den, det kan man godt mærke. Men altså, så længe man gør sit bedste, så gik det godt. Altså, jeg føler, at jeg gjorde det godt. Og, ja. Ja. Giver det også lidt blod på tanden? Nu kan du se Bertram, han er så lige en årgang over dig, han er 05. Han er med på træningslejr. Altså, der er jo ikke så langt, hvis man gør det godt nok. Ja, det er selvfølgelig giver det blod på tanden. Selvfølgelig vil jeg også være en af dem, der kommer med på træningslejr og er med Superligaen. Det er der ikke nogen tvivl om. Men ja, det må vi se. Ja. Hvad er sådan din, hvis du skal sige, har du nogle drømme på den korte bane, drømme på den lange bane som fodboldspiller? Jamen, den lange bane, det er der ikke nogen tvivl om. Det er at gå hele vejen og blive den bedste fodboldspiller, jeg kan blive. Og så her på den korte, det er jo selvfølgelig at se, om jeg kan få spillet mig fast mand her på U19 og forhåbentlig prøve lidt mere på Superligaen. Altså, kilder det lidt over at kunne komme ind og få debuten på, ja, det på stadion der? Ja, det ville være rimelig vildt, det ville det. Det, ja. Nu har vi jo blevet enige om, at du scorer mange mål. Det er ikke nogen hemmelighed. Er der nogen angriber, som du ser op, altså som du kan lade dig inspirere i, ser op til? Nu har vi jo lige haft en herinde, som scorer rigtig mange mål, Michael Hure, for eksempel. Ja, men altså, det er ikke fordi, jeg har en sådan, jeg ser op til. Jeg kan godt lide mange forskellige, men altså, der er jo selvfølgelig Ronaldo, han kan man jo godt lide, altså. Han gør det jo godt. Fedt. Jamen, Oscar, jeg håber, at vi får dig se inde på stadion på et eller andet tidspunkt inden for en overskuelig fremtid. Ja. Tak for det. Tak for det.